i krig, er i krig, men også er på vej ind i en atomkrig, hvis ikke vi gør noget. Altså, der er mange løgne, der er blevet afsløret her i dag. Man snakker om løgnen, som man i 2001 brugte fra Anders Fogh Rasmussens side, fra Tony Blairs side, Bush og andre, til at føre Danmark, Storbritannien, USA ind i en illegitim krig. Men problemet er, at fordi de løgne aldrig blev stoppet, altså igen, efter 2. verdenskrig, så havde man en Nürnberg-tribunal. Så tog man og sagde, at de, der er ansvarlige for krigen, de skal stilles til ansvar, så vi undgår, at det her sker igen. Fordi det ikke er sket over for Anders Fogh Rasmussen, Tony Blair, Bush og mange andre, så har den krigspolitik, som Danmark blev en integreret del af i 2001, den er fortsat. Den er fortsat ikke bare gennem, at vi sendte F-16 fly til Libyen for at føre krig der, officielt for at sprede demokrati, og folk skulle have det godt, det ved alle ikke skete. Men det er samtidig også som en del af en krigs- og konfrontationspolitik, som ikke slutter i Irak eller i Libyen, for den sags skyld i Syrien, men som har som sit direkte mål at have en direkte konfrontation med Rusland, med Kina, og det indebærer altså også storkrig, og det indebærer også atomkrig, hvis den politik får lov til at fortsætte. Og det er det, derfor det her er vigtigt. Det her drejer sig ikke om fortiden, det drejer sig om fremtiden, og det drejer sig også om den helt umiddelbare fremtid. At netop nu, så er USA i gang med at producere 500 nye taktiske atomvåben, de såkaldte B-61-12, som er specielle, fordi det er målsøgende atombomber. Det er atombomber, som man kan sætte på F-35 Joint Strike Fighter fly, nogle af dem, som Danmark skal have. Og så kan man bruge den til med stealth-teknik at gå ind under radarne og sende dem mod mål, blandt andet i Rusland. Man arbejder altså allerede nu i USA's politik og i den politik, Danmark er en del af, med muligheden for at føre atomkrig og kunne vinde en atomkrig. Og hvis vi ikke får stoppet den politik, så får vi atomkrig. Og så får vi en atomkrig, der kommer til at lægge menneskeheden i ruiner og kommer til at lægge jorden øde. Og det er derfor, det her er så vigtigt. Fordi hvis man havde taget et opgør med løgnene tidligere, hvis Anders Fogh Rasmussen og alle de andre, som løg for at få krig, hvis man havde stillet dem til ansvar, så havde vi stoppet den her proces. Og hvis vi vil undgå atomkrig, så skal vi nu til at sige sandheden, så skal vi sørge for, at sandheden kommer frem, og så skal vi sørge for, at den her proces bliver stoppet. De gode nyheder er, at mens at Anders Fogh Rasmussen jo har dedikeret sit liv efter dansk politik til at skabe mere krig, så er der altså andre kræfter i verden, som vil noget helt andet. Vi har en geometri i verden, hvor BRICS-landene, Brasilien, Rusland, Indien, Kina, Sydafrika, har indledt et meget tæt samarbejde, har etableret en ny udviklingsbank, har etableret en monetær fond, er i gang med at etablere banker med det specifikke formål at skabe økonomisk udvikling, at skabe fred gennem udvikling. Og hvor er de her lande, hvor Kina, hvor Rusland, rækker hånden frem og siger, lad os samarbejde om det her. Tiden, hvor man kunne løse konflikter gennem krig, må være slut. Forsøger man at løse konflikterne gennem krig, ender det med atomkrig og menneskehedens udryddelse. Og netop nu er vi i den lykkelige situation, at størstedelen af jordens befolkning har forstået det. Vi har kun et problem, og det er, at den meget potente militærmagt og økonomiske magt, som findes i USA og i Europa, ikke har forstået det endnu. Og det er vores opgave at sørge for, at det sker. Og nu er der ikke så mange tilbage på pladsen her. Heldigvis har der været flere tidligere. Men hvis hver af dem, der har været her i dag, faktisk tager det på sig og siger, jeg vil sørge for, at vi ikke ser menneskehedens udryddelse i en atomkrig, fordi at nogle folk bare ikke kunne lade være. Jeg vil sørge for, at sandheden nu kommer for en dag. Jeg vil stille mig op og være et modigt eksempel.
Ligegyldigt hvor meget de så bagtaler mig og siger negative ting. Jeg vil gå ud og kæmpe, og jeg vil få andre med mig. Jamen, så kan vi med dem, der er tilbage her, for slet ikke at snakke om alle dem, der var der tidligere, kan vi sagtens vende det her. Det farligste, vi kan gøre, det er at være søvngænger. Det er at være folk, der sidder foran tv-skærmen eller et eller andet andet, og bare betragter udviklingen, ser hvordan det bliver værre at være. Nøjagtigt som det skete, dengang ikke med tv, men alligevel, op til 1. verdenskrig. Alle landene forberedte sig på krig, alle sagde, at de ikke ville have krig, men eftersom alle forberedte krigen, så blev det til sidst et spørgsmål, ikke om krigen kom, men om hvornår krigen kom. Og hvis det sker, hvis man drager den konklusion i Moskva, i Beijing, Washington og andre steder, krigen kommer, det er ikke et spørgsmål om, men hvornår, jamen så drejer det sig om så hurtigt som muligt at trykke på knappen og få sine atommissiler fyret af. Så det her er farligt. Verden er på launch and warning. Og derfor så vil jeg bare sige, lad være med at, altså igen, der er nok folk, der har sovet tornerosesøvn længe nok i det her. Lad os snakke om tingene. Tilbage i 80'erne kunne man se 100.000 mennesker, der var på gaden, og sige, nu må vi gøre noget, fordi vi vil ikke have atomkrig. Hvor er de i dag, hvor faren er meget større? Og det skal vi gøre noget ved. Det skal vi sørge for, at det sker. Så jeg håber, at alle vil tage den mission på sig, og hvis der er nogen, der ikke har kender alle detaljerne, der har brug for noget mere information om noget af det, jamen så stil spørgsmål og få svar. Få den information, I behøver, således at I kan gå ud og slås og sørge for, at vi vinder det her slag. Fordi som sagt, i dag, det er kun begyndelsen. Så lad os kæmpe, lad os vinde, men lad os gøre det hurtigt, så vi også har en menneskehed at vinde sammen med. Tak. Yeah.